Vi har jo et tema om sundhed her i menigheden. Vi havde sidste måned, der så vi sådan på over 2 gange blev det så, sådan, hvordan får vi sunde kulturer. Først der så jeg på, hvordan vores forhold i forhold til hinanden, hvordan er ydmyghed baner vejen for sundhed, der hvor vi underordner os hinanden, og der hvor vi behandler hinanden som om, at de er mere værd end os, og prioriterer andre frem for sig selv, at det skaber kultur, hvor at folk kan blomstre, og hvor der gives plads til hinanden. Så næste tale, så talte jeg om balancer i Bibelens måde at skabe sundhed på. Det er at have en mangfoldighed af ting, men at vi har balanceret forhold imellem det. Mellem tjenesterne giver plads til evangelist, hyrde, apostel og så videre. Og på samme måde manden og kvinden, og Guds måde at skabe sundhed på, det er den måde, vi forholder os i forhold til tingene. Og så tænkte vi, så skulle vi have så en måned, hvis vi skal have sunde kulturer, og så er det godt med en måned om tilgivelse. Fordi er der noget, der bringer sundhed, både ind i en fællesskab, men også ind i den enkelte persons liv, så er det at fokusere på tilgivelse. Og nu, det er noget, I selvfølgelig har hørt om før, men jeg håber alligevel, at det må blive frisk og nyt. Jeg skal tale første gang her om tilgivelsens mandat, har jeg kaldt det. Tilgivelsens mandat. Og så på næste søndag skal vi have en meget spændende gudstjeneste med nogle af mine venner nede fra bedehuset. Karin og Vidar, som kommer og taler om at tilgive sig selv. Vi havde sådan et stævne, der handlede om at tilgive for et par måneder siden, og det møde med dem var helt ekstraordinært, så stærkt. Og Gud havde endda kaldt fra Kolding en anerkendt profet, som Gud havde vækket om morgenen og sagde, du skulle til det møde der. Og han var så, jeg gider ikke rigtig Gud, men Gud havde gjort det tydeligt til ham. Og så kom han ud og så oplevede, at han fik et profetisk ord der om, at det her det er simpelthen noget af det vigtigste til kirken i dag, at forstå, at tilgive sig selv. Så det glæder mig meget til, hvad Gud vil gøre næste søndag. De har et rigtig, rigtig skønt, virkelig stærkt vidnesbyrd, hvordan Gud har ind i Karins liv, hvordan Gud har udfordret hende på at tilgive sig selv, og hvilke magt der var i det, da hun gjorde det. Og så skal vi så næste søndag, så skal vi have, altså om 14 dage, så skal vi have Silas, der kommer, og han så tale om tilgivelse og genoprettelse, primært ud fra lignelsen om den gældbundne tjener. Så det bliver nogle spændende søndag, det her. Yes, tilgivelsens mandat. Jesus, i den første samtale, han havde med disciplene, efter han var opstået fra de døde, den har vi beskrevet i Johannes kapitel 20. Og hvis vi så tager fra kapitel 20 og vers 21-23 i Johannes, så står der, Jesus sagde igen til dem, fred være med jer. Som faderen har udsendt mig, sender jeg også jer. Da han havde sagt det, blæste han ånde i dem og sagde, modtag Helligånden. Forlader I nogen deres synder, er de dem forladt. Nægter I at forlade nogen deres synder, er de ikke forladt. Jesus han siger til disciplerne her, han siger, nu er det jer, der bestemmer, hvem der skal tilgives. Forlader I nogen deres synder, hvis I vælger at sige, de der personer, de skal tilgives, så vil himlen rette sig ind efter det, så bliver de tilgivet. Hvis I bestemmer, at nogen skal ikke tilgives, nægter I at forlade nogen deres synder, er de ikke forladt. Det er et skræmmende mandat, ikke også? Altså, at Jesus vitterligt siger til disciplene, nu er det jer, der bestemmer, hvem der skal tilgives, og hvem der ikke skal tilgives. Og hvis det stod alene, når man ser på kirkehistorien, så har det ført til en væld af forskellige ting. I den katolske kirke, så har det ført til, at kirken havde magt til at sige, hvem der skulle tilgives, og hvem der ikke skulle tilgives, og med tiden førte det til en tradition for, at folk kunne betale for tilgivelsen, for det var jo kirken, der havde mandatet til at bestemme, og så kunne man så give et par 100.000 eller et eller andet til kirken, og så var man så afskrevet alt muligt synd. Hvilket selvfølgelig er en stor misforståelse, det var jo ikke det, Jesus mente. For mig er jeg overbevist om, at grunden til, at Jesus gav det her mandat, det var ikke fordi, at han tænkte, at nu skulle det være os, der bestemte, hvem der skal tilgives, og hvem der ikke skal tilgives. Som om, at han havde en masse, han ikke havde lyst til at tilgive.
For når man læser forskellige tekster om, hvad Jesus gjorde på korset, så er korset som en kæmpe stor skilt, der siger, alle er tilgivet. Jeg har betalt prisen for alle. For eksempel så står der i 1. Johannes kapitel 2 og vers 12, han ved Jesus er et sonoffer for vores synder, og ikke blot for vores, men for hele verdens synder. Så han siger, at da Jesus hang på det kors, så døde han for alle synder. Det vil sige, at Gud har betalt prisen for hver eneste person i hele verden, for at de skal blive tilgivet. Så korset er som et skilt, der siger, at alt er tilgivet, alt er betalt. Kom og tag imod den gave, som er givet. Halleluja. 1. Timotheus kapitel 2, vers 1-4, der siger Paulus, jeg formaner dig først af alt til bønner og anråbelser, forbønner og taksigelser for alle mennesker, bed for konger og for alle i høje stillinger, så de kan leve et roligt og stille liv i al gudfrygtighed og agtværdighed. Det er godt og værdsat hos Gud, vor frelser, som vil, at alle mennesker skal frelses og komme til erkendelse af sandheden. Så han siger, bed for alle, bed for dem i høje stillinger, og alle mennesker i møder, på alle mulige måder bed. Hvorfor? Fordi vi har en Gud, der vil, at alle mennesker, han ønsker at tilgive dem alle. Det er hans hjerte. Jesus, da han døde på korset, så betalte han for alle, og han siger kategorisk her, at han ønsker, at alle mennesker skal tage imod den gave, han har givet. Så hos Gud er der ikke et hjerte, der siger, de der, dem har jeg lyst til at tilgive, og de der, ej, de skal ikke tilgives. Så når vi kirken har gjort det til det, så har vi fuldstændig misforstået, hvad Gud ville. Jeg tænker et godt eksempel på det, der var i Jesu hjerte, det var, at hvis man havde sådan en kæmpe skare flygtninge, der skulle have mad, 100.000 vis, og så havde man et bord, det ville så være et meget stort bord, hvor der var mere end nok mad til alle. Så hvis han så sagde til mig og til en flok, jeg havde omkring mig, vi var måske nødhjælpsarbejdere eller et eller andet, så siger han, det er jer, der står for uddelingen af maden. Det er jer, der bestemmer, hvordan det skal foregå. Så vil jeg ikke sætte komitéer op og begynde at tænke, okay, de der, de er lidt skurke, de skal ikke have mad, og de der, at de skal have mad først og lignende. Det jeg vil tænke i, og jeg vil forstå, hvad min opgave det var, hvordan skal jeg varetage det her på bedst mulig måde, så det kan komme ud til alle. Fordi hvis jeg bare slap fri, sådan en 100.000 vis af flygtninge, så i den situation, så vil de jo løbe hen over hinanden, og nogen vil blive slået ihjel. Så der er brug for, at det gøres på en god, praktisk måde. Jeg siger ikke tilgivelse på samme måde som det, men jeg tror, at det er et godt billede for at forstå, at det Jesus ville, var jo ikke at sige, at det er os, der nu skal til at afgøre, hvem der skal have det, og hvem der ikke skal have det, men det er os, der skal være dem, der faciliterer, at det kommer til at ske. Det er os, der er en proces, Gud har sat i gang, hvor han ønsker at alle. Men det han også siger i det der, at han siger, at det er faktisk jer, der kommer til at bestemme, hvem der får og hvem der ikke får. Og i praksis, så sker det jo sådan, at i vores liv, så placerer vi måske nogen, som vi virkelig arbejder for, at de skal frelses, og fortæller dem om Jesus, og beder for dem, og håber og tror på det. Og så kan det være, at der er andre, vi tænker, at de er for langt ude, vi tror ikke på, at de, måske er de for onde, eller for selv, vi skal for hårdhjertet. I praksis er det situationer som det, hvor vi er med til at bestemme. Er det vi baner vejen for, at folk skal smage, at Gud har tilgivet dem, og at der er noget, eller placerer vi dem i de, der ikke kan frelses? Ja, det er for praktisk. Men under anden side, så er det jo en kæmpe stor ting, han giver til os, og en skræmmende ting. Og der er der et par ting i det, han siger forud, som viser os, hvad det handler om. Inden han gav det her mandat, så sagde han så til dem, som faderen har udsendt mig, sender jeg også jer. Og det han siger, det er, at som jeg har repræsenteret faderen, som jeg har vist, hvordan faderen er. Tidligere så havde de jo en samtale med Jesus, hvor de sagde, vis os faderen, det er nok for os. Så siger han, nu har jeg været al den her tid med, jeg har ikke forstået, at jeg er helt ligesom faderen. Og så siger han, at som faderen har udsendt mig, så sender jeg også jer. Så inden han giver mandaten, så siger det, som den her opgave i sin kerne handler om, det er, at I skal leve ud i Jesus. At I skal være, som Jesus var. Som han elskede, skal vi elske. Som han tilgav, skal vi tilgive. Som faderen har udsendt mig, sender jeg jer ud som mine repræsentanter for at vise, hvem jeg er. Og den opgave, I sendes ud med, det er at bane vejen for tilgivelsen.
Det bliver gennem jer, det kommer til at ske. Tilgivelse kan godt være en svær ting. Vi har sådan en interessant tekst i Det Gamle Testamente, eller nogle interessante tekster om kong Manasse. Er der nogen, der kan huske kong Manasse? Der bliver ikke snakket til mig om, han beskrives som den ondeste konge, der var i hele Det Gamle Testamente. I hvert fald blandt de jødiske konger. Der står om ham i 2. Krønikebog 33, at han udgød så meget uskyldigt blod, og nu citerer jeg det, at Jerusalem blev fyldt til randen af det. Han udgød så meget uskyldigt blod, at byen blev fyldt til randen med blod. Og de skal ikke se det for jer vitterligt, men det er sådan en beskrivelse af, hvor overvældende stor hans synd var, hvor mange han har slået ihjel og ødelagt, og hvor meget grusomheder der er sket. Oven i det så senere i 2. Krønike 33:6, så står der, at han ofrede endda sine egne sønner til nogle af de her afguder for at få magt med afguderne. Så det var en ond konge, som gik langt længere i ondskaben end selv de konger, der havde været i landet før. Og Gud, han var meget tydelig med, at det her kan vi ikke have. Så der sker så det, at han sender en stor hær fra Syrriet for at fange ham og sætte ham i fangenskab. Fordi Gud kan ikke acceptere, at det her får lov at fortsætte. Og så sker der så det utrolige, at efter han er blevet fanget, og hele byen er blevet knust, Israel er blevet knust, og han er kommet i fangenskab, så står der de her vers i 2. Krønikebog, kapitel 33, og så 32-33, der står der, men i sin nød ville han formilde Herren sin Gud, og han ydmygede sig dybt for sine fædres Gud. Han bad til ham, og Herren bønhørte ham, og førte ham tilbage til Jerusalem og til hans kongedømme. En konge, der var så ond, så at uskyldigt blod var blevet udgivet i en grad, så at byen var fuldstændig mærket af det, og selv hans egne sønner var blevet slået ihjel, som en gave til afguderne, for at han skulle have mere dæmonisk magt. Og så sidder han i fangenskabet, og i sin fangenskab kommer han i nød, og så beder han og ydmyger sig dybt, står der. Så bliver det store spørgsmål her, fortjener sådan en at blive tilgivet? Og vi har en meget interessant, sådan en gammel jødisk tekst, i århundrederne, efter Jesus levede, så lavede de sådan en midrash, sådan fortolkninger og betragtninger af deres hellige tekster, og så nedskrev de dem i sådan det, de kalder deres targum. Så det er ligesom en lang kommentar, hvor du kan se alle mulige tekster i Det Gamle Testamente, så er der nogle fortolkninger og nogle tanker om det. Så i deres targum, som har med den her tekst at gøre, så fortælles der sådan en interessant historie. Der beskrives det, at da ham her, kong Manasse, var kommet i fangenskab, og han så begyndte at sige, Gud tilgiv mig. Så englene, som stod for portene, for dørene og vinduerne ind til himlen, som var ansvarlige for, altså de steder, hvor vores bønner ville stige op til Gud, der står der, at da de så den her onde mand, han ville bede om tilgivelse, de synes han var så forfærdelig, og havde gjort så forfærdelige ting, så der står, at de lukkede dørene og vinduerne, for at bønnen ikke skulle nå op til Gud. Jeg tænker, det er jo en interessant måde at betragte det her. Altså, det har de så på den måde beskrevet, fordi der er nogen, der er så ondskabsfulde. Skal der være noget for dem? Altså, er der ikke en grænse for, hvor meget man kan tilgive? Men så beskriver teksten der, hvordan at Gud, han under sin nådestrone, så åbnede han lige under sin trone en port, sådan at bønnen kunne nå op til ham, så han kunne tilgive den her forfærdelige onde konge. Smuk tekst. Men jeg synes, jeg tog det også med den her historie, fordi jeg synes, den sætter det jo på spidsen, det der. At nogle gange, så tilgivelse koster virkelig noget. Men tekster som den viser, hvor fuldstændig Gud virkelig mener det. Det kunne være, det her det er en, der nok var værre end Hitler. Men i sin nød omvendte sig helhjertet. Og Gud hørte den bøn.
og genoprettede ham. Og hvis Gud vil gøre det mod sådan en skurk, noget af det ondeste, der findes i det gamle testament, så sætter det spørgsmålstegn ved. I hvert fald, at når det mandat er givet til os om at tilgive, så er det ikke i orden. Hvis vi skal repræsentere Gud, at vi placerer folk, som om de ikke fortjener at blive tilgivet. Altså sandheden er jo, at vi ingen af os fortjener det. Men i Guds hjerte, så er der noget nok til alle mennesker. På korset, der hang Jesus der og sagde, at det er fuldbragt, der er prisen er betalt, alle synder er sonet, alt er tilgivet, hvis I vil tage imod. Men historien viser også, hvor svært det kan være. Hvordan alt i vores menneskelighed. Tænk sig, hvis man var en af dem, der havde oplevet, hvad han havde gjort. Oplevet at blive voldtaget eller knust, eller familien var ødelagt, og oplevet, at han havde tortureret dine børn, tortureret det ene og det andet. Der er en grund til, at de laver den her tekst med englene, der lukker dørene i himlen, fordi de synes, alle de dem, som havde oplevet forfærdelige ting, sagde, sådan forfærdelige mennesker fortjener godt nok ikke, at Gud tilgiver dem. Men vi har en Gud, der er overstrømmende i noget. Og hans nåde er totalt urimelig. Han giver os ikke det, vi fortjener, hvis vi virkelig ydmyger os. Så er han klar. Men tilbage til teksten, Jesus, hans samtale med disciplene. Inden han giver dem det her mandat, så siger han noget andet til dem også. Han sagde først, som faderen har udsendt mig, udsender jeg jer. Og så siger han en ting mere. Så siger han, modtag Helligånden. Og ved I hvad, det gør bare en verden til forskel. Han siger, inden han siger, nu er det jer, der skal være mine redskaber til, at tilgivelsen skal nå ud til alle mennesker. Nu er det jer, der skal bane vejen og fortælle mennesker, at de er tilgivet. Nu er det jer, der skal hjælpe mennesker til at forstå det. Selv dem, der virkelig ikke fortjener det. Selv dem, der har gjort forfærdelige ting. Men inden han giver det til dem, så sagde han, modtag Helligånden og blæse på dem. Jeg tror nogle gange, vi glemmer, hvor stor Helligånden er. Det her det er den situation, hvor efter at Jesus har død på korset, så har han betalt prisen for, at Helligånden kunne komme. Og i det han blæste på dem, så gav han dem Helligånden. Det var så det, der førte til pinsedag senere. Men det har begyndelsen på, at Helligånden kom og var i disciplene. Og det betyder så, at det her mandat med at få ressourcer til at tilgive dem, der ikke fortjener at blive tilgivet, og at repræsentere Gud i en grad, hvor at ligesom Jesus viste, hvor meget Gud elskede, og hvor meget Gud tilgav, at det bliver ikke noget, vi skal finde inde i vores egne hjerter. At Gud kommer og så siger, jeg kommer og bor i dig. Jeg kommer og giver styrke til dig. Jeg kommer og giver noget til dig. Så at det ikke skal være dig, der skal lære dit hjerte at tilgive det, du ikke er i stand til at tilgive. Der skal knokle med at gøre ting, som er umuligt for dig at gøre. Jeg siger, modtag Helligånden, før jeg siger, at det er dig, der skal varetage tilgivelsen. Og for mig, det siger så meget om Gud. Det siger, at Gud, når han så siger, I skal tilgive, men så siger han, men først giver jeg Helligånden. Så at det ikke er noget, der er urimeligt, jeg kræver af jer, men faktisk noget, som jeg vil gøre i jer. Og det er jo hele det hjerte, der var bag det også. Han siger, som faderen har udsendt mig, udsender jeg jer. Som I er blevet tilgivet af mig, som jeg har vist jer Guds tilgivelse, giv den videre. Som I har smagt, hvor meget jeg elsker jer, som I har oplevet det, lev det ud. Vis, hvad jeg har været for jer. Modtag Helligånden. Helligånden kommer i jer, og han vil gøre det levende. Han vil gøre jer i stand til. Han vil give ressourcerne. Han vil give jer hjertet. Han vil åbenbare, hvor meget Gud elsker jer, sådan at I kan leve ud det, han viser jer. Jeg tror, det her er et område, hvor vi som kristne så ofte gør Gud urimelig. Fordi i vores moderne verden, vestlige verden, hvor det hele foregår så meget ud fra vores vilje, og så ud fra vores forstand, vores hoveder, og vi lidt mister kontakten med vores hjerter i det, så bliver mange kristne kredse, det bliver som om, at man hører Bibelen siger, at du skal tilgive, og du skal elske. Og så tvinger vi os selv til det. Jamen, jeg skal jo gøre det. Bibelen siger, at jeg skal elske, jeg ikke selv tilgive, så skal jeg ud og gøre det. Problemet er bare, at hvis ikke mit hjerte virkelig har erfaret, hvad tilgivelse er, og hvis ikke mit hjerte virkelig har grebet, hvor meget han elsker, så bliver det ligesom, at Gud bliver en urimelig far. Fordi så er det som om, at
han kræver noget af os, som vi ikke selv har smagt. At vi skal give ressourcer videre til andre, som vi ikke selv har fået. Lad mig gøre det helt simpelt for jer det her. Forestil jer, at jeg stod ved siden af min egen far her. Kan I se Ove? Jeg ved ikke. Han er usynlig i dag. Hvis han siger til mig, Peter, og så kigger han ud over alle de her mennesker, som er måske nogen han havde ansvaret for. Hvis han så siger til mig, Peter, ligesom jeg har elsket dig, skal du elske de her mennesker. Hvis så jeg har vokset op i et hjem, hvor jeg virkelig ikke har følt mig elsket, hvis jeg følte, at han bare gjorde det på overfladen, og der var ord, og jeg ikke har smagt, og virkelig mærker i dybet af min indre, at jeg er elsket, hvordan vil jeg så opleve det, han siger til mig? Så vil jeg opleve det som hykleri. Jeg vil sige, du beder mig om at gøre noget, som jeg ikke selv har fået. Det kan godt være over for andre, at du har et eller andet billede af, at du er en far, der elsker, men jeg har ikke. Hvor har du været, når jeg havde brug for dig? Hvor har du været i dagligdagen? Du var så travlt med alle mulige andre ting. Hvor har de der udsagn om, at du elsker mig været, når det bare var os to? Hvor er din trofasthed? Jeg har ikke smagt den kærlighed, far. Når du så siger, at jeg skal elske dem, ligesom du elsker mig, så føles det som om, at du beder mig om at gøre noget, som jeg ikke selv har fået. Og jeg vil reagere med vrede. Jeg synes, det var manipulerende. Jeg vil sige, det vil jeg immervæk ikke være med på. Nu har jeg en rigtig god far, ikke også, som er god til at sige, at han elsker mig og stolt af mig. Så I skal ikke høre det, som om, at jeg vil sige noget om min egen far. Men det er bare for at gøre det nærværende, det der. Gud som vores far, hans hjerte er, at vi skal leve ud det, vi får fra ham. Og hvis vi gør vores vandring med ham som noget, hvor vi ikke først giver ham plads til at vise os, at vi er elsket. Hvis ikke først vi oplever, at jeg er tilgivet, men kun har grebet en lille bitte del af det, og så skal tvinge os selv fra vores hoveder og vores vilje til det, så bliver det en skævvredet, meget tung kristen vandring, hvor vi skal knokle og give og elske, ikke ud fra, at vi har fået en masse ressourcer, men ud fra, at vores hoveder har forstået noget, og så skal vi godt nok holde fast i den her vandring. Vi skal godt nok tilgive. Hvor Guds tanke, han siger, modtag Helligånden. Gud selv kommer og bor i jer. Og det der med at tilgive, og det med at vise kærlighed, det er ikke noget, han siger først og fremmest, du skal gøre. Han siger, som faderen har udsendt mig, sender jeg jer. Den vandring, han kalder os ind i, det er, at jeg vil gøre det for dig, i dig. Gud selv kommer og bor i dig, og han vil lære dig, at du er elsket i en sådan grad, at det kan strømme videre fra din erfaring og kærlighed til andre. Halleluja. Som du erfarer, at du er blevet tilgivet, og virkelig er fyldt med oplevelsen af, hvad det betyder, at Gud tilgav mig, så ligger der noget i det, som giver os ressourcer til at kunne give den tilgivelse videre. Som jeg erfarer, jeg er elsket og virkelig mærker, hvis jeg har mangler på de områder, og ikke virkelig har erfaret det, så tror jeg, at man skal starte med at få noget af det på plads. I stedet for at knokle derude med at skulle gøre alle de her andre ting først. Fordi Gud har ikke kaldt os til en kristen vandring, hvor det hele skal findes inden for vores egne ressourcer og vores egne viljer. Han har kaldt os til en vandring, hvor det er ham, der lever igennem os, og hvor det er den, han er, som bliver levende for os, og så viser vi videre til andre, hvad vi selv har erfaret. Amen. Så jeg tænker, det er det, der var Jesu hjerte, som faderen har udsendt. Mig udsender jeg jer, sådan som I har oplevet, jeg elskede jer. Johannes han kaldte sig selv som den disciple, Jesus elskede, og det er som en måde at sige, nu skal jeg fortælle jer, hvordan det var at være sammen med Jesus. Man følte sig som den mest elskede. Eller som han i sit brev 1. Johannes, så beskriver han, vi vandrede med ham, vi så ham, vi hørte ham, og jeg deler det her vidnesbyrd med jer, for at I skal træde i det samme liv. Han var så fyldt af erfaringen af, at jeg er elsket og tilgivet, og hele hans videre vandring med Jesus voksede ud fra det. Sådan er det også med det mandat, Gud giver os til at tilgive. Han siger ikke, kan du så tage dig sammen? Han siger, jeg vil åbenbare min nåde, jeg vil åbenbare min kærlighed for dig i en sådan grad, at det strømmer videre fra det, du har erfaret i dit liv, og videre ud til andre mennesker. Jeg vil læse en lille historie for jer.
For en fantastisk bog. Gud springer alle rammer. Den kan virkelig, virkelig god bog. Hvem er der skrevet den? Peter Tinggaard. Wow. Han er Oves søn. Ja, om det er Oves søn, ja. Kraften til at tilgive kom fra Gud. Corrie ten Boom blev kendt gennem bogen Skjulestedet. Hendes familie havde skjult jøder under 2. verdenskrig og var derfor selv blevet sendt i en fangelejr i Ravensbrück. Hun så hendes søster dø derinde og oplevede selv alt det, vi forbinder med fangelejrene, men hun overlevede dog. Efter krigen rejste hun omkring og fortalte om Guds ubegrænsede tilgivelse. På et tidspunkt holdt hun et møde i München i 1947 og var netop blevet færdig med sit budskab, da hun så ham. Hun genkendte ham med det samme og mærkede straks de samme følelser, hun havde oplevet i fangelejren. Han havde været en af hendes fangevogtere, en af de mest grusomme. Han bevægede sig frem til hende og introducerede sig selv som en fangevogter fra Ravensbrück. Corrie havde i sin tale fortalt, at hun selv havde været fange i Ravensbrück, og det var grunden til, at han nu kom frem. Han var blevet kristen efter krigen og havde allerede fået Guds tilgivelse for hans mange synder, men nu ville han gerne bede om tilgivelse fra et af ofrene. Han rakte hånden frem og ventede på hendes respons. Corrie tænkte på sin døde søster og på de mange forfærdelige ting, hun havde oplevet. Skulle alt det kunne tilgives ved et enkelt spørgsmål? Det varede sikkert ikke mere end et par sekunder, men for Corrie føltes det som mange timer, mens hun kæmpede den vanskeligste kamp i sit liv. Jesus, hjælp mig, bad hun stille. Jeg kan godt række min hånd frem, så meget kan jeg da gøre. Men så må du hjælpe mig med følelserne. Og så stift og mekanisk rakte hun hånden ud og greb den hånd, der ventede. Da hænderne mødtes, skete der noget. Corrie mærkede en kraft, der begyndte oppe i skulderen og bevægede sig ned gennem hendes arm og ud i hendes hånd. Det var som en helbredende varme, der bredte sig igennem hele kroppen. Jeg tilgiver dig, broder, græd hun af hele mit hjerte. De stod længe og holdt hinanden i hånden, den tidligere fangevogter og hans tidligere fange. Og Corrie mærkede Guds kærlighed så intens, som hun aldrig nogensinde havde oplevet den før. Det var Gud, som gav hende kraften til at elske sin fjende og til at tilgive ham helt. Jeg tænker, det er en fantastisk historie til at vise, hvad jeg tror, Gud har lyst til. Han siger, vi skal tilgive. Men han siger først, modtage Helligånden, og han siger, det er ikke meningen, at I skal tage jer sammen og knokle og lægge jeres liv ned til ting, I ikke er i stand til at gøre. Jeg beder jer bare om at være lydige mod det, jeg beder jer om, og så at se hen på mig. Det er mig, der vil give jer kraften til at tilgive. Det er mig, der vil følge jer op med kærlighed. Det er mig, der vil helbrede jeres hjerter, hvor I ikke selv kan gøre det. Vi har et andet skønt eksempel på det her med Moses, efter det med guldkalven. I kan godt huske det med guldkalven, ikke også? Og der står i forbindelse med det med guldkalven, at Gud han blev så rasende, at han havde lyst til at slå hele folket ihjel. Men så hører vi så, at Moses han gik i forbøn. Og i 5. Mosebog, som er sådan Moses' egen lidt genfortælling af hele historien. Så i kapitel 9 og vers 18-19, så står der, så beskriver Moses den her situation. Han siger, jeg kastede mig ned for Herrens ansigt i 40 dage og 40 nætter, uden at spise eller drikke, ligesom forrige gang, på grund af den synd, I havde begået ved at gøre, hvad der var ondt i Herrens øjne og krænke ham. Jeg groede for, at Herren skulle udrydde jer i den vrede og harme, han nærede imod jer. Men Herren hørte mig også denne gang. Hvor længe kan et menneske undvære både mad og drikke? Det er altså maks 3, måske 4 døgn, før man dør af det. Og så dog hører vi, at Moses, som han siger der, i 40 dage var for sit ansigt 40 dage og 40 nætter uden mad og drikke. Tror I, det var naturligt? Ja vel, det er fuldstændig overnaturligt. Han var i Guds nærvær, og så fik han tilført øjeblik for øjeblik ressourcer fra Gud. Den Gud, som var så rasende, at han lyst til at slå folket ihjel. Han velsignede og styrkede sine tjenere med overnaturlig kraft og styrke. Hold ud
Hold ud. Jeg vil give dig styrke til bøn. Jeg giver dig overnaturlig styrke til at holde ud i den her bøn. Og derved så blev Moses et eksempel både på den ene side, at nåden er frygtelig dyrbar. Peger han mod korset, hvor meget det kostede Gud. Det er ikke en billig nåde. Nåden kostede forfærdeligt meget. Men det viser også, at det var Gud, der betalte prisen. Det var Gud, der gav ressourcerne. Det er Gud, der helt overnaturligt gjorde, at et menneske var i stand til at være på sit ansigt 40 dage og 40 nætter, uden mad og drikke. Fordi det var Gud, der sekund for sekund, dag for dag styrkede ham. Det var Gud, der ville det. Det var den Gud, der udtænkte korset, at vi syndere skulle tilgives. Det var den Gud, der selv betalte prisen ved at hænge på det kors for os. Det er den Gud, der siger, modtag Helligånden. Som jeg har elsket jer, skal de elske andre. Lad det flyde videre igennem jer. Lad mig vise, hvor meget jeg elsker jer. Lad mig vise, hvor meget jeg tilgiver. Lad mig give ressourcerne til det. Sådan at det, jeg har gjort i dit liv, må strømme videre fra dit liv til andre menneskers liv. Men mandatet viser også, at vi har et valg. Vi kan vælge os at sige, ja Jesus, jeg vil tilgive, som jeg er blevet tilgivet. Jeg vil vise noget af barmhjertighed, som du har vist mig noget af barmhjertighed. Men vi har også mulighed for at sige, nej, det der blev gjort ved mig, det er for stort. Det kan jeg ikke tilgive. Og det er også derfor, han giver os det mandat. Det er fordi, det her det er et virkelig valg, vi står overfor. Vil jeg, eller vil jeg ikke? Vil jeg bestemme, at den her person skal tilgives, eller bestemme, at personen ikke skal tilgives? Og her, der gør Gud det til et mandat, men han gør det også til et krav. Med de vers også, som Lotte indledte med. Og det er vigtigt, at vi forstår det. Matthæus kapitel 6, vers 11-15. Vi fra fader vor, og så de følgende vers, så står der, giv os i dag vores daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Og led os ikke ind i fristelse, men fri os fra det onde, for de der rige, magten og æren i evighed. Amen. For tilgiver I mennesker deres overtrædelser, vil jeres himmelske fader også tilgive jer. Men tilgiver I ikke mennesker, vil jeres fader heller ikke tilgive jeres overtrædelser. Så Gud han siger på den ene side, det er jeres valg, det er jeres mandat. Det er jer, der er mine redskaber til, at det her skal strømme videre. Men han giver det ikke helt frit hen, som om at men du kan bare selv finde ud af, hvad du synes, der er rigtigt eller forkert. Han siger, at der er liv og død på spil i det her. Og jeg tror, der er 2 grunde til, at han har så markant et ordre her. Det ene det er, at Gud elsker virkelig alle mennesker, og han længes efter, at vi skal bane vejen for tilgivelse til andre. At nåden og barmhjertigheden må trænge ud. Fordi det er som en flod, der strømmer fra korset, og som vi har smagt nåden og tilgivelse i vores liv, så er Guds hjerte, at det skal strømme videre fra os til andre og videre og videre. Og der, hvor vi vælger os at sige nej til tilgivelsen, så vælger vi, at den flod af nåde og barmhjertighed fra Gud, at den standser her. Og det kan have evige konsekvenser. Og Gud døde for alle mennesker, og han har betalt prisen, så han længes inderligt efter. Og ved et Gamle Testament i tekst ved Kong Manasse viser, at Gud sætter ikke en øvre grænse for, hvor meget synd han kan takle. Eller guldkalven, som han også var rasende over. Gud er klar til at tilgive selv det største. Men der, hvor vi vælger at sige, ikke her, så er det som om, at floden er nåde og velsignelse, Helligåndens flod af kærlighed og tilgivelse, der åbenbarer, hvem Gud er, den standser der. Det menneske skal ikke have lov at opleve det. Og Gud siger, det er et mandat. Hvis I bestemmer, at de ikke skal tilgives, så bliver de ikke tilgivet. Der er noget magt, vi har over vores liv. Og fordi at der er en magt, som har drabelige konsekvenser for mennesker, så siger Gud, jeg tager det meget alvorligt, at I skal gøre det her. Det er ikke bare for, at I skal have en anden beslutningsmulighed. Det er faktisk fordi, at jeres liv har afgørende betydning for, om nåden strømmer videre til andre eller ej.
Det er den ene del af det. Den anden del er, at det har store konsekvenser i vores liv. Og billedligt talt, så forestiller mig, at det er lidt ligesom, at når vi har minder om områder af vores liv, hvor vi har oplevet at blive trådt på, eller svigtet, eller sådan noget, så er det som om, at der er områder inde i vores hjerte. Og hvis vi så vælger at sige, det der, det kan jeg ikke tilgive, så i praksis, så er det altså at sige, jeg ved jo godt, at Gud vælger, at jeg skal gøre det, og jeg ved, at hans nåde, det er det, han ønsker, skal komme ind i det. Men nej, jeg lukker døren for det. Så når han så siger, at vi ikke bliver tilgivet, så tror jeg, at det er det i sin kerne, det handler om. At det område af vores liv, i stedet for at Guds nåde skulle komme som en flod ind i det, og bringe lægedom og liv og strømme videre til andre mennesker, så når vi siger stop, så er det ikke bare konsekvenser i forhold til det andet menneske, så er det konsekvenser i forhold til hele det område af vores liv. Så siger vi, i stedet for at opleve frugterne af korset, med nåde og tilgivelse og genoprettelse, så siger jeg, at det her område, det vil jeg have for mig selv. Og i lignelsen, som vi skal høre om 2 søndage, så siger Jesus, det er faktisk meget drastisk, han siger, når den her gældbundne tjener, som er blevet tilgivet mega meget, som er et billede på os, der skulle have været i helvede, så Gud har tilgivet os. En gæld så stor, at vi aldrig kunne betale det. Og så finder han en anden, som skylder ham noget, som godt kunne betales. Et mindre beløb, men alligevel stort. Og når han så ikke vil tilgive, så står der så, at kongen bliver så vred, at han overgiver ham til bødlerne og kaster ham i fængsel. Jeg tror, det er vigtigt, at vi ikke misforstår det her, og det har jeg oplevet en del gange. Jeg kan huske, der var for en del år siden, så var der en video, der kom med fra Afrika om en mand, der var præst, og som havde været død og blev levende igen. Og visse kreds var i det ilten. Og hans historie var, at han var på vej til helvede, fordi han havde haft et skænderi med konen, og han havde ikke tilgivet hende. Og så fordi han ikke havde tilgivet hende, så var han på vej til helvede. Og folk, der så den video, tænkte, nej, er der overhovedet nogen sikkerhed for min frelse? Fordi hvis jeg kæmper med at tilgive, eller kæmper og det kunne skabe en voldsom usikkerhed, og en voldsom næsten forbandelse ind over vores kristne liv. Fordi sandheden er, vi har alle sammen områder, hvor vi har svært ved at tilgive. Og ting, som vi er i arbejde med, og vi forsøger at sige, Gud kom ind og hjælp mig med det her. Og et hvert sekund, hvis Jesus kom igen, hvis det, at jeg ikke har tilgivet, hvis ikke jeg har tilgivet 100% af alle mennesker, hvis det betyder, at jeg har mistet min evige frelse, så er der stort set ikke nogen, der kommer i himlen. Så derfor så tænker jeg, at det er så vigtigt, at vi forstår, at det her, som det Gud siger, det er, det område af dit liv, hvor du ikke vil slippe nåden ind i. Jeg tror, det er der. Det er i forhold til vores frugter af livet hernede i Jesus, det han har betalt på korset, der som en flod af noget og velsignelse, der skal strømme ind i alle områder af vores liv. Så når vi lukker af for, at andre bliver tilgivet, så er det som om, at vi siger til Gud, det her område skal jeg have for mig selv, og jeg tror, det er det handler om. At han siger, det der område der bliver der som overgår til bødlen. Du vælger selv at være det, og så i stedet for min tilgivelse kan trænge ind i det og forvandle dit hjerte og bringe liv, så overlades du til et område med forbandelse og død. Og det tror jeg, at Silas vil tale mere om 14 dage. Det er alvorligt. Men det er ikke vores evige frelse, der taler om det. Jeg tænker, at det er vigtigt. Det er ikke som om Gud han stiller en pistol for vores pande og så siger, hvis ikke du tilgiver, så kommer du ikke ind. Men det er som at se for sig, at de her områder, hvor der er nogen, der har svigtet mig, som jeg har brug for at tilgive, så siger Gud, lad mig komme ind i det. Lad min nåde og kærlighed komme ind i det. Lad mig hjælpe dig med at tilgive. Og hvis vi så siger nej til det, den person skal ikke opleve tilgivelse, så siger vi nej til de frugter fra evangeliet inde i det område af vores liv. Ja. Så Gud har givet os et mandat, som han også giver os et krav til. Fordi det her, det er liv og død. Han betalte på korset, for at alle mennesker skulle tilgives. For at nåden skulle trænge ud til alle. Og så siger han, som faderen har udsendt mig, sender jeg jer. Som jeg har elsket jer, skal I elske andre. Som jeg har været nådig og barmhjertig mod jer, skal I være nådig og barmhjertig mod andre. Og så siger han, modtag Helligånden, så det er ikke jeres kraft. Når jeg siger, I skal tilgive, så er det mig, der vil give os ressourcerne til det.
Som han gjorde det med Moses, som han gjorde det med Corrie ten Boom. Han kalder os ikke til at gøre noget i os selv. Han kalder os til at sige Gud, ligesom hun sagde, Gud, jeg kan række min hånd ud, det er det, jeg kan. Mit hjerte kan jeg ikke styre, jeg kan ikke tilgive selv, men så må du hjælpe mig. Så siger Gud, så har du lukket mig ind i det. Så jeg er klar. Jeg er så klar til at gøre det igen. Fordi han siger, modtag Helligånden. Han siger ikke, at det er noget, vi skal gøre i vores eget liv. Han siger, jeg vil gøre det ind i dit liv, hvis du lukker mig ind i det. Hvis du giver mig plads til at komme ind i det område, så er det okay, at der går tid med at tilgive. Det er okay, der er en proces i det. Hvis dit hjertes indstilling er, at Jesus, jeg vil være som dig. Jeg vil vise kærlighed og noget af barmhjertighed, men jeg har frygtelig svært ved det. Hjælp mig til at lukke op for dig i det her område, så du gør mig i stand til at vise over for andre, hvad du gør i mit liv. Så det er både et mandat, han har givet os, fordi han ønsker virkelig, at vi skal forstå det igennem os, som har smagt hans kærlighed, som har smagt hans tilgivelse, at de skal strømme videre til andre. Og Gud står klar. Det er ikke en pistol for panden. Det er en Gud, der så siger, der er drabelige, forfærdelige konsekvenser ind over vores liv. Hvis vi lader der være områder i vores liv, hvor vi ikke tilgiver. Han siger, jeg ved godt, at du ikke kan gøre det i dig selv. Jeg ved godt, der er ting, der er for svære for dig. Men jeg siger, modtag Helligånden. Lad mig komme til det. Ja. Så Helligånd, det vil jeg bare på vegne af os alle sammen. På vegne af dit kors. Jesus, du som betalte for alle vores synder. Alt hvad vi nogensinde kommer til, og alt hvad alle andre kommer til. Og du som har vist, at du var villig til, da vi fortjente helvede og forbandelse og ikke fortjente noget som helst, så var du villig til at dø for os. Du var villig til at vise os barmhjertighed, fuldstændig ufortjent. Og så siger du, som jeg har været over for dig, Peter. Som jeg har været over for dig. Der kan vi være især sætte vores navn. Så siger du, så vil jeg, at det skal strømme videre. Så jeg har været god ved dig. Som jeg har tilgivet dig. Jesus, hjælp os. Du ved, hvor svært det er at tilgive. Du ved, nogle gange så kan vi kæmpe i overvis, og nogen kan næsten aldrig komme forbi. Du ved, hvor meget vi har brug for din hjælp. Jesus, på vegne af mine, så siger jeg, hjælp os til at tage imod Helligånden ind i det her. Hjælp os til at få lukket op. Måske også områder, hvor vi har mistet troen på, at det kan lade sig gøre, hvor vi har prøvet, og så er det ikke sket. Helligånden, vi har brug for hjælp. Vi ved godt, vi kan selv overfor dig bevidne, at i os selv er vi ikke i stand til at tilgive. Vi er ikke i stand til at slippe op for nådens flod af tilgivelse og barmhjertighed og kærlighed i vores hjerter, så det strømmer videre fra dig igennem os og ud til andre. Vi har brug for dig, Helligånd. Og det beder jeg. Jeg beder for enhver, der har områder, hvor det er svært at tilgive. Jeg beder med din nåde må komme, Jesus. Ikke en pistol for panden, men en hjælp til, at det, som er umuligt for os, det, som er svært for os, at det er ikke umuligt for dig. Du står klar, som Corrie ten Boom oplevede det, at mærke din kærlighed, mere end hun nogensinde havde oplevet det før, da hun sagde, okay, det her område får du lov at komme ind i. Jeg vil, at din kærlighed, din tilgivelse skal få lov at strømme gennem mig til det her menneske. Så vi tager imod, Helligånd, din hjælp. Jeg ved også om, at du må give os tro på ny. Der måske er områder af vores liv, hvor vi har prøvet, at det ikke er sket. Eller hvor det ligger så langt tilbage, at vi bare tænker, at det er håbløst at gøre noget ved det. Helligånd, beder om, at du må komme ind i det. Hjælp os til at lukke op for dig. Vi ønsker, at din nåde og tilgivelse skal få plads i alle områder af vores liv. Og vi ønsker, at du ved din godhed og barmhjertighed skal få forme os, så vi kan lade det strømme videre for os og ud til andre mennesker. Også dem, som virkelig ikke fortjener det. Og der, hvor vi ikke er i stand til, selv i vores egne ressourcer at gøre det. Jesus, så takker vi dig for, at du giver os ressourcerne og kraften til det. Tak for det ikke bare teori,
Helligånd, du er levende iblandt os lige nu. Og banker på hjertene, og så siger, det der, det kan jeg hjælpe med. Det der, det kan jeg hjælpe med. Så Jesus, jeg beder også ind i alt det her. Vi må få en større åbenbaring af, hvor meget vi er tilgivet. Du siger, at vores gæld var uendelig stor, og det du tilgav også er langt større end det, som andre kan have gjort mod os. Giv os en større åbenbaring, Jesus, af hvor meget vi er blevet tilgivet, hvor stort det var, det du gjorde på korset, hvor meget det kostede dig. Hvor dyrebar en gave du gav til os. Her, lad det blive malet for vores øjne, lad det blive mere og mere levende, så vi forstår både, hvor meget du elsker os, men også, at det må blive som en ressource i vores indre, der kan strømme videre fra et taknemmeligt hjerte, der har fået ufortjent sådan en nåde og barmhjertighed fra dig. Så det fra det kar, der virkelig har smagt din godhed, som det er i stand til at give det videre til andre. I Jesu navn. Amen.